Vi skal lige stille dig. Hvad så? Der er en fed stemning. Det er pissefed stemning, bare ærgerligt resultat til halvleg. Ja, det er lidt skidt. Smager pølsen godt. Jeg har ikke smagt den nu, men det er en Frederiks. Det vil vi håbe så. Nej, det gør den sikkert ikke. Waterloo, we love you, go, we love you, go. Ruller bolden hos de lyseblå, og folk strømmer til for at se på. Fodbold på et højt niveau, og alle giver sig 100% kan Altså du Uffe, tro. hvordan synes du stemningen er? Den er god. Ja, det tror jeg, vinder. Ja, 3-2. Ja. Uffe, han har styr på det. Man scorer lige 2 mål, og så laver David en enkelt. Ja, det er hun. Tak, Uffe. Så drenge, så kører vi. Mikkel, kom over. Hvordan synes du stemningen er? Den er meget fin. Ja, det siger jeg.